Hej og velkommen tilbage til FIFA. Nu har der ikke lige været noget i lidt tid. Jeg har desværre haft lidt travlt, så ja. Men der skulle gerne begynde at komme lidt mere nu her igen, så vi skal spille en kamp her mod Bristol, så nu er vi i januar og transfervinduet, så jeg husker meget forkert. Ja, det er vi. Så så her er vi i starten af januar. Så ja. Det vil sige, at vi nærmer os sidste halvdel af sæsonen nu, hvor det er vigtigt, at vi holder ved. Vi ligger lige pt. På en fjerdeplads. Og det ville være rigtig dejligt at komme op og få direkte op til Premier League, så vi kan holde os der i en sæson. Men jeg mener kun, jeg har en enkelt sæson, så nu må vi se. Nu må vi se, om jeg lige kan hjælpe dem med oprykning, og så tage den derfra. Ja. Jo, det ser fint ud. Jeg ved ikke engang, hvad det var, jeg skulle. De ville åbenbart være besværlige at drille mig. Jeg kunne håbe, at jeg lige fik den med der. Det går slet ikke for langsomt, din svage øjne. Jesus Christ. Åh, ja, bevares. Åh, ja. Det kunne også godt ligne, at AI'en heller ikke lige har spillet FIFA i lidt tid. Min spiller også bare til det, han har ikke spillet noget tid. Ej, nu holder I fandme med. Jesus. Hvorfor skyder du derude, når du ikke engang kan... Jeg kan da miste ramme træværket, altså. Jesus. Så lad det være. Kom nu lige. Undskyld, målmand. Patrol, Alan. A
goal for the Stadium of Light. It's a goal for Sunderland. It's been scored by Jack Rodwell. The keeper was left with no chance. Off the knee of the defender. And how did he keep it out? The header. Shit. All about agility and reactions. He's got both in abundance. That went well. Det er ikke lige ham så godt, som jeg prøvede. Det er et lille trick, som, hvad hedder det, meget stilling, vi har indøvet, når vi spiller sammen. Så nu vil jeg se, om mine ærer så skulle finde ud af det, men det kunne de åbenbart ikke. Problemet er her, at der skal jeg ud og kalde på bolden, og før jeg kan den gøre, der skal jeg stille mig ud med det samme. Det vil sige, deres, hvad hedder det, modstanderens ærer så også når at komme ud og dække op. I modsætning til, når meget stilling spiller så mod andre, så... Så kan jeg bare løbe ud i sidste øjeblik jo, så og tage den derfra. Ja, jeg blev lidt nødt til for første time, synes jeg, for ellers så var chancen, eller chancen, der var risikoen for, at han bare ville kogge op i den og lave noget dumt og smide den af helvede til rimelig stor, synes jeg. Så sandsynligt for, hvor vel, eller der er ret stor chance for, at jeg, det er lidt med, at jeg bare løb den ud over baglinjen, så det er derfor, jeg valgte egentlig bare first time for, ja, for at prøve i det mindste at skyde på mål, og så satse på mål, man måske lavede noget dumt. Kom, og lorte match. Så sendes det der lægge den. Så jeg siger, jeg synes, den her 4-4-2-formation irriterer mig ret meget, men ja, jeg kan desværre ikke få lov til at gøre noget ved den, så jeg ved i hvert fald ikke, hvordan, og jeg har ikke lige umiddelbart kunne finde nogen inde på Google, nogen steder, der kunne hjælpe, så ja. Det er lidt træls, at man ikke får lov til at spille nogle andre formationer, så nu er det ikke så slemt, fordi jeg er striker, men det ville da være smart, når jeg nu er trods alt er striker, så ville det være smart at have en offensiv midtbane i stedet for bag mig, tænker jeg, i stedet for to striker, når den anden striker er fuldstændig retarderet. Jeg mener, det er noget med, hvad har jeg scoret? 14-15 mål, tror jeg, han har vist scoret 4 eller 6. Det vil sige, og han ligger på samme position, han ligger samme niveau op som mig, så det er ikke fordi, han ligger bagved eller noget. Så man ligger som og gemmer sig om bagved mig, og lader bare komme og slå til lige pludselig. Så jeg synes, det er lidt træls, at, ja, at jeg ikke får en ordentlig formation. Det kan være, jeg skulle prøve i næste kamp og sige, at jeg vil styre hele holdet, så jeg ikke kan få lov til at ændre formationen, så. Egentlig. Ja, det må jeg prøve. Jeg lige ser mig. Det må jeg lige prøve på at se, hvad det så bliver til. Så vi tager en enkelt kamp, hvor jeg lige styrer hele holdet. Og se om jeg så kan få lov til at ændre formationen, og den så også er ændret permanent. Kom nu, vi skal fandme vinde. Jesus. Vi skal altså vinde det. Det vil altså være dejligt. Emmanuel Thomas, jawohl. Det var igen lidt om, skulle jeg prøve at satse på at få den med mig, eller skulle jeg satse på at bare tage et first time, og så havde jeg egentlig håbet på, at han ville tage den ned og tonse til den med benet, i stedet for at ikke bruge hovedet, men ja, nogle gange så de godt lige at lege med den med hovedet, i stedet for at bare gøre det mest fornuftigt. Slipper bare en lille vej ud til fladet.
også bare perfekt, perfekt timer virkelig der. Hvis lige skyder, når målmanden er, har kørt sig selv helt ligesom. Det er vigtigt det der. Så nu kører vi, så skal vi lige have et par mål mere. Så far mener jeg var topscorer i ligaen med 2-3 mål, tror du var. Så det ville være rart lige at få sat et par flere ind på kontoen, så hvis jeg kan ende med at blive topscorer i championship, det skulle være meget godt. Dit. Hej kære dommer, hvad laver du her? Hej dommer, hej dommer. Jeg skulle bare lige åbne sig op og hold kæft, hvor var det irriterende, min anden striker blev ligge oven i mig. Kom så. Så er vi oppe at køre nu. Så. Rolig nu. Ref. Hvad fanden er det? What a dirty cunt. Dirty bitch. Yellow. Oh, vi fik ny strike ind der, tror jeg. Nå, det var Varney, vi fik ind. Ja, ja. Men faktisk lige, at jeg solgte ham i virkeligheden. Her i går. Uff, jeg skulle lige prøve første time lidt. Jeg må godt lege lidt mere. Så længe vi stadig fører med 2, så må jeg godt lege lidt. Kom nu lige, ja. Det var så nok sikkert det eneste, der ikke skulle lægge bolden nu, din store bolle. Håndssvage lortestrikker. Men i hvert fald, det var ham der den anden gestrider, ham der gestillede, eller fanden han nu hedder, ham tosset der. At Blackburn Rovers var i gang med at finde en ny klub til her i går også. Ref! Obstruction, man! Nej, det er fair nok. Fik scoret 2 mere til samlingen, og hvis jeg kan holde gennemsnit på 2 på kamp, så bliver det en, hvad, en 80 mål eller sådan noget, måske. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke, for nu har allerede mit snit allerede lavere lige nu, men det ville det blive, hvis det var en hel sæson, jo. Jeg mener, det er, hvad er det, vi er 24 hold, det vil sige, hvad er det, 46 kampe eller sådan noget, cirka. That's what defenders do. Hit the ball away like that. Yeah. Ja, direkte ud til modstanderen, så han egentlig bare går 20 til den, så han kunne have et godt nok langskud. Det var ikke godt, det der. O'Connell, dæk. Jesus Christ. Ej, hvad laver han, den store lorte gorilla? Jeg ved ikke, hvad han laver nogle gange. Nå, fuck it. Vandt 2-0. 2 mål af mig. 2 gode, rigtig hurtige, gode, rigtig hurtige mål. Så det er nice. Buh. Boldkontrol plus 1. Straffespark plus 2, nice. Fitness, god evne. Eller finesse. Angrebsplacering plus 2, nice.
Fedt, mand. Man of the match. Fedt, mand. Awesome. Det var i hvert fald første kamp. Det var første sejr. Så den kommende målsætning. Jeg skal have en gennemsnitsvurdering på 6,0. Der er en på 6,7 åbenbart. Mål. Jeg skal have dig til at score et mål. Jeg har scoret 2. Procent. Opret en målprocent på 10. Jeg har en målprocent på 11 lige nu. Lov. Useless. Et assist. Lov. Kedeligt. Burnley. Bla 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 bla. Kedeligt. Se, det vil sige lige nu. Vi er på tredje pladsen lige nu. Hvor vi er 3 point efter Sunderland og Nottingham Forest. Nice nok. Fedt. Ja, så vi skal spille en kamp her i hvert fald. Ja, det skal vi. Det er vores job. Ja, ja. Er der ikke en måde, jeg kan ændre? Jeg bliver bare nødt til at spille som hele holdet så. Lad os prøve. Jeg må prøve at spille som hele holdet nu. Det er mod mine principper, når det nu er en single player karriere her, men... Ej, jeg er målt, mand. For pokker det, mand. Ja, det er mod mine principper at styre hele holdet, når, hvad hedder det... Når det er en spillerkarriere, men det er egentlig fordi, jeg godt vil se, om jeg kan få lov at ind og lege med taktikken. Nej, det må jeg ikke. Jeg må ikke pille taktik heller. Oh well, then I will just have to... Jeg må heller ikke styre, om vi skal være offensiv eller defensiv eller fandme skal. Nu har jeg bare haft min egen lille striker der, så har der i hvert fald været mål på den her, for den er meget hurtigere end det sløve lort der. Dommer! Gjorde ikke noget, mand. Hold da kæft, mand. Bunderøv. Jeg skulle lige have et skud, altså. Man kan så sige, fordelen ved at, hvad hedder det, styre hele holdet, som jeg gør lige nu, og som, hvad hedder det, stilen kan også gøre sin FIFA-ting. Det er naturligvis, at du har jo mere kontrol over, hvad der egentlig helt præcis sker, kan man sige sådan. Fordi du netop kan styre hele holdet, så du selv kan lægge op til den måde, du godt vil spille på. I måske her, jeg er lidt tvunget til at spille på en bestemt måde, kan man sige sådan. Altså jeg er tvunget til at spille på den måde, resten af AI'erne spiller på, man kan sige sådan, hvor at, ja, hvor at Stirling, han mere sådan kan selv lægge tingene op på den måde, han godt vil have tingene på. Jeg prøvede egentlig at få den drejet lidt tættere ind på straffesparkspladsen den der, så bare få lavet hurtigt indlæg igen. Det er sjovt, jeg kan ikke engang styre udskiftninger, så jeg kan ikke engang få sat, hvad hedder den bedste, det bedste hold ind på banen. Jeg må bare leve med, hvornår min kære søde manager og træner ting, han vil have et andet hold på banen. Og jeg er komplet useless til at defende, så... Det er virkelig min frygt at skulle det her. Hvis jeg bare kunne få lov til at gøre, så det kun er mig, der styrer angrebet, så ville jeg jo glæde. Mm-hmm.
Så blev den lige lidt for lang der. Satans. Det er også, jeg skal til at vente til at spille sammen med alle de her åndssvage, eller spille som alle de her åndssvage AIs, der er komplet useless i forhold til... Nu er jeg vant til at kun spille med min egen her. Og så er det, ja, den, han er altså lige lidt bedre end de her AIs. Jeg kan bare mærke, hvor store, langsomme, udulige, useless og fjollede klodser de er. Kører bare sådan der. Jeg mistænker, det var en deres, der fik selvmål på den. Hvad laver du? Det er din store retard. Kan du så flytte dig? Satans. Så blev de sure. Det var ikke det, jeg ville godt have haft noget mere tryk på den, men... Satans. Jeg hader styr hele holdet, fordi jeg er så dårlig til defense. Altså også, når jeg ikke kan få lov til at styre, hvad mine spillere de skal, det gør det så bare endnu mere frustrerende og irriterende, om du skal kalde det. Hvor man tøjer, hvor man tøjer. Bitch. Edit mod Burnley lige nu. Der er du noget. Nice skying the ball, useless retard. Ja, jeg skulle nok egentlig bare lige tage den lille træk eller to med den, men... Jeg vil godt se, hvad de kan gøre. Af de sjove ting. Af sjove ballade. Pause. 1-1. Shit. Jeg vil have lov til at skifte ud. Jeg er også styre formation, altså. Alt et eller andet. Nej, hvad laver han? That's offside.
substitutes. The home team are going to perhaps gamble on that working for them now. Challenges for the ball. On the Burnley bench, there is movement afoot. It will be bad luck. Så tager han Montoya ud, så det bedste, hvad fanden? Fed noob. Jesus Christ. Så tager han Montoya ud, bare fordi der jeg ikke får lov til at styre ham selv, og så er det han fjoller rundt. Ej, din store, store, lange spøs, altså. Nu har vi det mindste bedst på banen. Jeg ville nu hellere have set Montoya og bedst på banen sammen. Ah, dommer, lad da være, mand. Jeg gjorde ikke særlig meget. Kom så. Shit. Jeg hader at forsvare mig. Jeg hader. Ej, så lad det være, mand. Fed lorte noob ting. Kom nu, Elias. For helvede, drenge. Hvorfor kan du... Jeg kaster Peter stille rullum kast ud til de to, der står derude. Hvorfor? Helvede, tyder du væk din udulige homo. Bitch. Ej, dommer. Der skete ikke noget, jo. Det er Blackburns første røde kort, når jeg styrer den. Jesus Christ. Hvad sker der? Massivt kollaps, altså. Jeg er bare komplet udulig til det her. Jesus, så vi taber til Burnley på et meget vigtigt tidspunkt der.
Væk med lort. Op og bakke banen med den det mindste. Bitch. Lige nu handler det bare om at sørge for, at vi ikke tager mod flere mål. Altså. Flugtninger plus en. Kæft, det var lort, det der, mand. Åh, det var udueligt. Kæft, mand. Det var useless. Absolut udueligt, mand. Åh, ja. Jeg er også bedre til at styre det hele holdet, når det rent faktisk er nogen, der kan løbe. Jeg bruger meget løb i mit spil, så... Så ja, det vil nok have gjort det lidt nemmere. Hvad fanden? Er det Caps 1, der kommer ned nu, eller hvad er det? Kalender. FA Cup, ah, FA Cup, nice, mod Crystal, shit. Fuck it. Lad os lige se, hvordan ser ud nu. Tabellen. Nej, ikke FA Cup tabellen. Jeg gider ikke se FA Cup. Hey. Championship. Så vi er nu på 5. pladsen igen nu. Vi er, hvad, 4 point fra toppen lige nu. Det kunne være værre, at de andre fik det mindste uafgjort, så ja, det kunne være værre, kan man sige. Ja, men det var en eller anden episode her. Så ja, vi ses næste gang.